WISM. Natural Gaming Channel. Hej. Vi starter på noget Minecraft i dag. Jeg har lavet sådan, jeg fandt sådan noget, jeg søgte på sådan nogle seeds og sådan noget, og så fandt jeg det her. Og jeg skrev det ned, før jeg begyndte videoen, så jeg tænkte nok, I ikke havde lyst til at se det. Så er jeg færdig. Og jeg kaldte verden det der, WISM NDG, ligesom min channel. Så vi skal bare en ny verden. Jeg har lige prøvet at lave 2 videoer, men seedsene de var rigtig dårlige. Og jeg lagde mærke til, at det lægger lidt, men jeg har ikke set, om det lægger, når man ser videoen. Så det må vi få at se. Det lægger ikke så meget, som det gjorde før. Så er der en video helt. Jeg sutter til at synge den her sang. Hop nu, min lille bitte ven. Der er en kæmpe skov. Jeg ville ønske, at jeg kunne flyve. Hvorfor trykker jeg ikke bare på den der pil, så jeg fik det alt sammen på en gang. Stop med at synge, der mister du noget liv. Hvor fanden er jeg henne? Hjælp mig nu. Jeg kunne godt tænke mig nogle bjæve, for det stod der i det der sit, der ville komme. Hjælp mig med at finde ud af den her skov. Ej, nu må jeg tænde der. Det er dødt. Stop nu. Du er en stor skov. Ja, jeg fandt ud af den der dumme skov. Svømme. Det stopper aldrig. Sne. Et slags bakke, bjerg-agtigt. Hop. Au! Jeg har brug for en masse kål. Det giver mig muligheden for at lave nogle fakker.
la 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 la. Vent lidt, jeg ved ikke, om man skal bruge det her. Hahaha. Cobblestone, cobblestone, cobblestone. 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 Det lyder godt, det der. Nothing much. Hvad? Hej. Hvem er du? I'm your mother. Stop. See ya. Swim, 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 swim. Okay, okay. Stop det vand. Haha. Jeg bliver nødt til at tale med jer. Jeg laver ikke noget. Der var stillhed. Hvad har I lavet i dag? Noget sjovt? Noget spændende? Jeg har ikke lavet en skid. Jeg har været til Kung Fu. A cave. It's a freak. Hvorfor laver den det 2 gange? It's a freaking cave. Have you ever heard about something so special in your ever life? Don't you? Den her grotte, den fører mig langt ned. Jeg prøver lige noget. Okay, forkert knap. Jeg sagde... Oh, sorry. Men det var flot. Jeg gør det bare lige meget værre. Jeg skal op herfra. Jeg skal væk. Jeg skal langt væk. Jeg skal væk. Hjælp mig. Jeg skal have dig med. Du er meget værd. Du er faktisk pænt meget værd. Også dig der. Kan du komme her? Flygt! Hvem er død? Wanna cyber. I
need some of you, I need some of you, I need some of you. Aha! Stupid, being stupid, bitch. I'm not stupid, you are the one who's stupid. Why do I talk like this? Jeg lyder jo dum. Run, come, run away, come, run away with me. Run away. Jeg kan ikke engang ramme den. La la, la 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 la, la la. Man skal lave den der lyd, når man spiller Minecraft. Ew, Happy Wheels. Happy Wheels, Happy Wheels. Ew, and then Happy Wheels, Happy Wheels. Den. Kom nu. Adventures in Minecraft. Jeg havde bare de der tags, fordi når jeg prøver dem, det må jeg lave min video, så når jeg prøver at lave dem, så bliver det bare sådan noget at skrive dem, så siger jeg, du kan kun have 30 og sådan noget. Og så skal jeg bare helt vildt ned, og så bliver det bare til et blankt tag. Og jeg kan ikke få flere af en normale grund. Det er kun 3 minutter tilbage. Now, where was I? I'm gonna sleep tonight. In that Stargate, Ubisoft, Sparkle. The white matrix picks a date, then fate. And people say Rome wasn't built in a day. Yeah, bloom transition. The birds get the hell out of there, because they know something's going down. Stop. Det var Tobuscus, der havde lavet den der. Og jeg vil ikke have YouTube på nakken. Det bliver ved. Okay. Ikke sæt sådan en der. Sådan en der, det er godt. God idé. Jamen, det var flot. Sorry. Og nu kommer musikken. 14 minutter ind i videoen. Sådan der. Fandme god timing. Min skål. Peace. Det ser ud som at vores tid er gået.
I want to say this in English, so all of you can understand what I'm saying. Leave a comment down below whatever you're thinking, and I'll see you guys next time. Peace.